Vi kan bevise, at b skærer y-aksen ved hjælp af funktionen fx er lig med ax plus b. Det kan bevises ved at tegne et koordinatsystem, hvor vi har y som den lodrette og x som den vandrette linje. På denne her koordinatsystem kan vi se lige meget, hvor vi er. På x-aksen, så vil vi altid skære y-aksen på 0. Ved hjælp af denne her information kan vi sætte 0 ind på x's plads, altså f0 er lig med a gange 0 plus b. Så regner vi det ud, altså a gange 0, hvilket giver os 0. Så det efterlader os med 0 plus b, og 0 plus b er så lige med b. Der kan vi så bevise her, at 0 er lige med b, altså at b skærer y-aksen med 0. For at bevise en formel med skæring med x-aksen, kan vi bruge den formel, vi lige har fundet ud af, altså f0 er lige med a gange 0 plus b, hvor vi ved, at f0 er lige med y, så vi kan altså skrive det op som 0 er lige med a gange x plus b, og så vil vi isolere x som en ligning, hvilket gør, at vi minuser b på begge sider af lighedstegnet, hvilket efterlader os med minus b er lige med a gange x. Så dividerer vi med a på begge sider for igen at isolere x, hvilket efterlader os med minus b divideret med a er lige med x. Altså kan vi bevise, at formlen er x er lige med minus b divideret med a. I den her opgave skal vi bevise, hvad halingskoefficienten er. Og til det tager vi igen brug af vores funktion fx er lige med a gange x plus b. Men til den her specifikke opgave skal vi erstatte x med x0, altså fx0 er lige med a gange x0 plus b, som er vores y-værdi, hvis x er lige med x0. Vores anden funktion er fx0 plus 1 er lige med a gange parentes x0 plus 1 plus b, hvilket er y-værdien, når x er lige med x0 plus 1. En anden måde at skrive det op på er a gange x0 plus a gange 1 plus b. Men det betyder altså det samme. Nu skal vi regne forskellen på de to funktioner. Den måde vi gør det på, det er, at vi skriver det op som fx0 minus fx0 plus 1. Det bliver så til a gange x0 plus a plus b minus a gange x0 plus b. Og fordi det er en minusparentes, så gør vi alt inde i parentesen til det modsatte, så det bliver altså plus a og minus b. Så får vi a gange x0 plus a plus b minus a gange x0 minus b. Så ved vi herfra, at a gange x0 og a gange x0 går ud med hinanden. Plus b og minus b går også ud med hinanden, hvilket efterlader os med plus a, altså a. For at give en lille visuel repræsentation, ved vi, at x0 ligger her på x-aksen, og x01 ligger lige ved siden af på x-aksen. Altså, at det stiger med plus 1, så de er 1 væk fra hinanden. Så det ved vi, at når vi går op på x-aksen og skærer ind på y-aksen, så ved vi altså også, at x0 plus 1 stiger med 1, eller den stiger med a. Som man også kan se her, så stiger den med a. Så det, vi har bevist, det er, at vi ved nu, at når x bliver 1 større, så ved vi, at den også bliver a større. X går altså 1 op. For eksempel, hvis a er lige med 5, så går den altså a op. Altså 5 op. For at vise det her på en anden måde, laver vi opgave D, hvilket er præcis det samme, men i stedet for plus 1, erstatter vi altså x0 med k. Så igen skriver vi det op som fx0 lige med a gange x0 plus b, og fx0 plus 1 er lige med a, parentes, x0 plus 1 plus b. Igen, så finder vi forskellen, men den her gang, så finder vi forskellen, hvis plus 1 er lige med k. Så vi skriver det op som fx0 plus k er lige minus fx0. Det bliver så til a gange x0 plus a gange k plus b minus a gange x0 plus b. Hvilket så bliver til a gange x0 plus a gange k plus b
minus a gange x0 minus b. Vi ved, at a gange x0 går ud med hinanden, plus b og minus b går ud med hinanden, hvilket også efterlader os med a gange k. Okay, vi vil nu bevise topunktsformlen, og først vil vi bevise, hvordan man finder a ved hjælp af formlen y2 minus y1 divideret med x2 minus x1. Vi har punkterne x1, y1 og x2, y2. Og da punkterne ligger på funktionens graf, så kan vi indsætte punkterne i forskriften f af x er lige med a gange x plus b. Når punkterne x1 og y1 bliver sat ind på en forskrift, så kommer det til at hedde y1 er lige med a gange x1 plus b. Og når punkterne x2, y2 bliver sat ind på en forskrift, så hedder det y2 er lige med a gange x2 plus b. Når vi så har gjort det, så er det en god idé at trække y-værdierne fra hinanden, så altså y2 minus y1. y2 minus y1 er det samme som a gange x2 plus b minus parentes start a gange x1 plus b parentes slut. Og der skal man huske, at y2 det er den første funktion, som jeg sætter pil til der, og y1 det er så den anden funktion, altså den inde i parentesen. For at ophæve parenteserne, så har vi altså ændret fortegnene. Så nu står der y2 minus y1 er lige med a gange x2 plus b minus a gange x1 minus b. B'erne bliver så udlignet med hinanden, så vi kan fjerne dem, så det ender med at stå y2 minus y1 er lige med a gange x2 minus a gange x1. For at gøre det nemmere for os selv, så omskriver vi formen igen, så nu står der y2 minus y1 er lige med a gange parentes start x2 minus x1 parentes slut. Og det er så skrevet op, så vi kun har a et sted, så det betyder egentlig det samme som det ovenover. Nu skal vi så dividere med parentesen for at få x2 minus x1 væk fra den ene side, og det gør vi ved at dividere med x2 minus x1 på begge sider, så der kommer til at stå y2 minus y1 divideret med x2 minus x1 er lige med a gange x2 minus x1 divideret med x2 minus x1. Når vi så gør det, så kommer x2 minus x1 til at blive fjernet fra den ene side, så det endelige svar kommer til at være y2 minus y1 divideret med x2 minus x1 er lige med a. Så det er jo formlen for a, der er blevet bevist. For at finde b, så kan man bruge to forskrifter. Man kan bruge y1 er lige med a gange x1 plus b, eller man kan bruge y2 er lige med a gange x2 plus b. Og vi bruger så den første. Ja, og nu vil vi så bevise formlen for b. Nu vil vi så prøve at få b til at stå alene ved at isolere b. Vi vælger så at trække a gange x1 fra på begge sider lighedstegnet, så der kommer til at stå y1 minus a gange x1 er lige med a gange x1 plus b minus a gange x1. Og der går a gange x1 ud med hinanden, så dem fjerner vi, og så kommer der til at stå y1 minus a gange x1 er lige med b. Og nu har vi så bevist formlen for b. Og så har vi bevis 1, hvor vi får givet to lineære funktioner, og den ene det er så f1 og f2. Og vi har ligesom fået givet beviset her, hvor at f1 det er den her linje, og så f2 det er så den her linje. Og så bruger vi Pythagoras læresætning, altså an plus bn er lige med cn, til sådan at regne det ud, og det er sådan vores udgangspunkt. Okay, og så a1 det er den her lille firkant, og så a2 det er så den anden, den her under. Så vi ved, at linjerne de er vinkelrette, altså a til b er virkelig 5 grader, hvilket vil sige, at svartillet til katete plus en katete er lige med en hypotenuse. Så vi ved også, at hvis a til anden er lige med a plus ad i anden, så ved vi, det er den her trekant. Altså a i anden plus a til d i anden er lige med a til c i anden. Vi ved også, at kvadratrødder i anden er modsætninger, og de går ud med hinanden. Altså de er ligegyldige, så vi vælger relevant ned og regner med kvadratrødder. Ja, så ved vi, at a til c i anden er lige med a plus b til d i anden. Og vi ved, at a til b i anden er lige med a til d plus b til d i anden. Ja. Hvis vi har a til d plus b til d i anden, så får vi det her regnestykke. Altså a til d plus b til d gange a til d plus b til d. Og så ganger vi ind i parentesen, altså vi ganger a til d med a til d, a til d med b til d, b til d med a til d og b til d med b til d. Hvilket altså giver os a til d anden plus a til d gange b til d plus b til d gange a til d plus b til d anden. Det giver os så b til d anden plus b til d anden plus a til d gange b til d plus a til d plus b til d. Og det er lige meget, hvordan vi skriver det op, så ved vi altså stadigvæk, at a til d plus b til d er det samme, fordi 7 gange 5 og 5 gange 7 giver det samme. Det giver os så en anden måde at skrive det her op på, fordi de her to er det samme. Så vi kan skrive det op som a til d anden plus b til d anden er lige med, eller plus
2 gange a til d gange b til d. Okay. Det ved vi så bliver til 2 er lige med 2 gange a til d gange b til d. Så dividerer vi altså med 2 på alting. Det vil give os 1 er lige med a til d gange b til d. Så ved vi fra alt det her op, at a til d det er altså lige med a1, og b til d det er minus a2. Det kan vi sætte ind i vores regnestykke, hvilket giver os minus 1 er lige med a1 gange a2. Altså vores regnestykke det vil så være 1 er lige med a1 gange parentes minus a2, som så giver os svaret minus 1 er lige med a1 gange a2.